Nu kommer Thijs. Godmorgen. Hvad fuck er det, du ligner? Jeg vidste ikke, du kørte med cykelhjelm. Nej, det gør jeg heller ikke. Det er bare vores... Vi har en delhjelm derhjemme, hvis det er virkelig dårligt vejr. Eller vi er virkelig fulde. Dig og Bjørn har en delhjelm. Ja. Hvad har Bjørn så gjort i dag? Han er på skadestuen, så han kan ikke. Jeg har noget med. Og jeg tror, du vil kunne lide det. Hvad er det? Stickers. Umage Image eksisterer ikke, før vi har stickers og merch. Altså, har du nogensinde set nogle ting eksistere, uden der er en sticker? Man ville kunne argumentere for, at vi heller ikke eksisterer, før vi begynder at lave videoer. Det... Please sig, du ikke har et sticker sat på din... Vil du godt se på din? Nej tak. Okay, men Thijs, må jeg bare lige spørge dig, hvad skal vi bruge dem til? Jeg ved ikke, altså, hvad vi skal bruge dem til, men jeg er allerede kommet af med 10, så der kører det allerede rimelig fint, ikke? Nu siger du kommet af med, hvad betyder det? Jeg har givet dem ud, ikke? Til mine dates. Det lyder da som om, det går meget godt med Tinder. Hvor mange dates har du været på? Jeg har været på 10 i den her uge her. 10 på en uge? Ja, hvad er normalt? Ja, mindre for helvede. Hvordan har du haft tid til det? Du har været her hele tiden. Nej, jeg har dig. Nu har jeg lige været væk 10 minutter, så har jeg lige været på date. Jeg tror du var ude at skide. Fuck, du er ude af gamet. Skal du ikke også selv på Tinder? Det er 100 år siden, du har været der. Altså, hvad sker der? Ja, det er fordi, jeg har haft en kæreste de sidste 2 år. Marie, du har mødt hende masser af gange. Jeg troede, det var din søster. Nej, du har da set, at vi har kysset masser af gange. Ja, du var for ulæselig, ikke? Hvordan får du så mange dates? Jeg har da fortalt dig om TTT, Thijs Tintrix. Wow, du taler hurtigt. Hvad er det, du siger? TTT, Thijs Tintrix. Ja, okay. Quarter drop, Jacob. En af de vigtigste. Hvis hun skriver 100 tegn i en af sine beskeder, så skal du svare 25% mindre, så er der det gyldne svar. Det betyder, at du skal gange hendes svartid med pi. Så hvis hun svarer efter en time, så skal du svare efter... Alle platforme er et dating-platform. LinkedIn, Instagram, Snapchat, Facebook, skoleintra. Var det det? Nej, for helvede. Drip drop. Det er godt nok meget med drop, synes jeg. Nej, Jacob, altså drip drop. Hvad gør det, når piger har en kæreste? Hvorfor har du... Jeg har aldrig set dig have kasket på før. Hvad er det, der foregår? Jeg har altid kasket på. Nej. Er det den her, du tager på, når du skal på dates, eller hvad? Hvad gør det, når pigen har en kæreste? Lad hende være. Nej, det gør du ikke, Jacob. Like hendes Instagram-billede. Like hendes Facebook-billede. Det handler om hele tiden at holde sig i gang. En lille drip, en lille drop. Jeg synes, du skal lade folk, der har kærester, være. Hvad? Det er bare... Jeg ved bare, at jeg har rigtig mange regler og sådan noget. Men jeg vil også bare gerne sige, at på trods af alt det, så er det vigtigste, det er jo, hvad man har herinde, ikke? Det er inde på ens profil. Nej. De 4 billeder er de vigtigste, Jacob. Man kan også argumentere for, at man skal have en god personlighed. 4 billeder. The golden middle way. Jeg føler lidt, du hele tiden finder på de her udtryk. Hvad? Nej. Okay, hvad kalder du lige det der så? The gold. De skal altid være sådan her. Lækker, sød, sjov. 2 gange lækker billeder for at vise pigerne, at du er lækker. 1 sødt billede for at vise, at du er sød. Må jeg se din profil så? Meget gerne. Lækker, sød, sjov. Hvad? Du ser fuldstændig vanvittig ud på de billeder der. Hvordan fuck er det, du ser ud? Jeg er overhovedet med på, hvad du mener. Hvordan er det, du smiler? Jeg smiler på alle billederne, Jacob. Prøv at smile nu. Prøv at smile. Okay. Hvad er det, du laver med dit ansigt? Jeg er helt vildt godt humør. Du lægger min vibe. Okay, hvis jeg nu kommer med, hey Thijs, jeg har købt noget kage til dig, hvordan vil du så se ud? Ja tak, det vil jeg gerne have. Prøv lige at rejse dig op. Rejs dig op. Thijs, du har lige vundet 10 millioner kroner. Mener du det der? Mener du? Nu er jeg din vicevært. Hej Thijs, du er blevet smidt ud af din lejlighed. Hvorfor? Det er fuldstændig vanvittigt, det der. Hvor skal jeg bo? Thijs, det er et tænkt eksempel. Nå Jacob, jeg tænker, at det er fint, jeg smutter nu. Ja, okay. Hvad skal du? Jeg har lige en date om 10 minutter. Jeg vil bare lige hurtigt få den ud af verden. Hvad skal I? Bare lige gå rundt om søerne. Du kan jo bare tage med, hvis du vil. Er det ikke lidt creepy at tage med på en date? Det synes jeg ikke. Du kan bare filme det på en rigtig lang afstand med en zoomlens, så er det ikke fint? Jo, det lyder slet ikke creepy overhovedet. Hallo? Ja? Kan du ikke bare komme ned til søerne, så ses vi lige der? Det var lige bare lige stående. Jo, jeg... Jeg tror, de vil sige farvel.
Ej, er det et stikker? Ej, hvor klamt. Det ligner heldigvis ikke, hun kan lide det. Thijs. Nå, hvad så? What did I tell you? Ja, det ved jeg Money ikke. in the bank. Hvordan gik det? Hvad mener du så, hvordan det gik? Det gik mega godt. Nej, jeg så, at de gik, og så at du gav hende et klistermærke til sidst. Oj. Det er en, der skriver nu. Hvad har hun skrevet? What did I tell you? Thijs, dit ansigt. Hej alle sammen. Hvis I også gerne vil have, at vi aldrig skal se på Thijs igen, så husk at subscribe, og så får vi ham smidt ud. Og ellers kan I se nogle videoer her. Ja. Og Hvad mener du med smidt ud? Thijs, Af hvad? ha' det godt.